Hej, hej. Hej. En stor soft ice, tak. Ja, med chokolade eller harlequin-drink. Er der blomster i den her hat? Ja, det her er tøsepatter. Nej, det er mandepatter, du. Chili Carter er navnet, og navnet det er Chili Carter. Ved du hvorfor? Det er fordi, jeg elsker chili, du. Jeg skal have chili på alt, kan jeg fortælle dig for. Derfor skal jeg sgu da ikke have chokoladedrysmag. Jeg skal have chili. Okay, men jeg tror ikke, vi har. Nej, det er jeg lover for, at jeg ikke har. Ved du, hvorfor jeg ikke har det? Fordi der er satan, Ralme. Ikke så mange, der kan tåle lige så meget chili, som jeg kan, du. Jeg skal have chili på alt, fortæller dig. Alt, du. Jeg tager chili på min morgenmad. Som altid siger du, cornflakes med chili giver morgenskider med ild i. Nu skal jeg prøve at se her. Jeg har jo taget min egen med, ikke? Den her, det er satan, Ralme, sagde jeg. Prøv at se. En afghaner, der laver det her, ikke? Laver det på sin mark. Det er eddermame så stærkt. Jeg har taget de der små børn, ikke? De der små børn, de vil sgu hellere lege på en mark med landminer, end de vil lege på en mark med det her chili, du. Okay. Der skal du have. Kommer eddersatan Ralme til at smage godt. Det kan jeg love dig for. Men for satan, hvor er det der? Den er is, du. Den er alt for... Den er alt for... Alt for kold. Alt for kold. Alt for kold. Jeg skal ikke have den. Jeg skal ikke have den, farvel. Jeg skal ikke have den. Jeg vil ikke have den. Jeg vil ikke have den. Jeg vil ikke have den.